det første dag på Camilla Plums gård. Og i dag har vi så fået nogle krukker med jord i og gamle nogle forskellige blomster. Og så har vi proppet dem i andre lærkrukker, så de kunne få mere plads og vokse større, så de ikke sidder sammen. Og så har vi sat klistermærker på dåser, som hun så skal sælge her på lørdag og søndag i høstmarkedet. Og så har vi også fået rigtig dejlig mad. Vi har haft to forårspauser, hvor den ene dag, vi har begge to spist, har vi spist dejlige kage og dejlig ost. Og vi har hjemmelavet boller. Og det kan godt tage lidt tid. Det er der to hos Camilla Plum, og vi er lige ved ude at samle masser af æbler i 4 timer. Og vi har sådan nogle ting, sådan noget forskellige krydderier, noget i dåserne, og så har vi prøvet nogle markader på, så man kan se, hvad for en krydderi det er. Og så har vi vi hjulpet Lasse. Han har skåret alle kornene over, så vi er gået og samlet alle kornene. Og så i morgen skal vi lave det til hvedemel. Det er dag 3 hos Camilla Plum, eller hjemme. Jeg har ligget med feber hele natten, så jeg er blevet hjemme i dag. Så jeg ved ikke lige, hvad vi har lavet. Det er 4 dage hos Camilla Plum, og vi har stablet brænde. Sådan så, folk kan købe det og sådan noget. Og så har vi lavet broer, og så sådan så de der på der høstmarked her i weekenden, så de kan gå fra frem og tilbage over den der det der vand. Og så har vi lavet grus, sådan så de glider i mudder. Det er sidste dag hos Camilla Plum skov, og vi har fået hundevalpe med lever og samlet æbler og sablet træstube. Og så har vi lavet sådan en bro, så de kan komme forbi. Og så har vi skov, sådan, fordi gårdskrullet er grus, og nu skal vi så rive det ud.